FVU Matematik er et hold for elever, som gerne vil vide noget mere om det matematik, man støder på i sin hverdag. FVU Matematik tager kun udgangspunkt i matematik, som man støder på i sit voksne liv. Og alt det, vi laver, det kan fx være budgetter, det kan være handel på internettet, hvad skal man passe på, og det kan være om at skulle ud og finde lejlighed, hvad har vi råd til. Normalt så laver jeg alle undervisningsforløbene ud fra, hvad eleverne ønsker. Og så er det blandet, det er individuel undervisning, og så er det klasseholdsundervisning. Og forudsætningerne for eleverne, det er, altså man skal tage en test, inden man kan komme på FVU-holdet. Og så kan jeg vurdere, om hvorvidt man er egnet til FVU. Og den forudsætning, som er grundlæggende, det er, at man skal kunne læse til husbehov, eller hvad man skal sige. Man behøver ikke at være en stærk læser, men man skal kunne læse. Og når man har taget nogle FVU-timer, 40-60 timer, så er det muligt at tage en eksamen på enten trin 1 eller trin 2. Og det er alt efter, hvad man er blevet undervist i, og hvad testen viste for det niveau, man var på. Dennis, 17. For at få styr på min egen økonomi, da jeg gerne vil flytte hjemmefra. Jeg synes også, det er rart at have noget praktisk matematik, man også kan bruge i sin egen hverdag, i stedet for kun det der store matematik. Vi har som indtægter og handel på internettet, moms og fragt. Det er meget populært i dag, og man skal passe på, fordi hvis du handler ude fra EU, så kan der komme en kæmpe pris oveni. Samtidig der synes jeg, det er ret enkelt, det kan jeg godt lide. Men også det med, at jeg vil gerne lære min egen økonomi.